Frisparkskonkurrence. Taberen får citron. Lad os bare komme i gang. Starte med at skyde på gulvet. Og jeg scorede. Og så står der 1-0 til mig. Man har 5 skud hver. Tur. Samme side igen. Han bliver snydt. Nej! Jeg tror, jeg redder den. Jeg skyder herover. Helt op i krydset. Jeg tror, han vinder. Men det gør han bare ikke, fordi... Allah! Jeg scorer nu, og Gustav misser. Så vinder jeg. Oj, hvor det godt sat ind. Helt op i krydset. Okay, hvis jeg scorer nu, jeg skal score nu. Se, så lavede jeg lige et kæmpe what a fucking save. Hvad siger du til det, Gustav fra Nissen? Så. Gustav, drik det der citron. Tag en kæmpe slurk. Ja, det er okay. Er det surt?